Jeg har lige lagt auberginer på grillen her, som jeg skal bruge til en lækker salat med grillet aubergine og halloumi. Det er en virkelig nem og lækker opskrift, som ikke tager lang tid at tilberede på sådan en grill. Nu har jeg kommet halloumi på grillen. Det er en ost fra Cypern, som har en fast konsistens og en saltsmag. Det er rigtig lækkert at bruge både i en salat, som vi laver her i dag, men også i stedet for kød, f.eks. i en burger. Nu har jeg rørt en tahini-dressing sammen, og så mangler jeg bare at få ristet mine pindekerner. Det gør jeg også på grillen med en grillpande. Så er salaten klar til servering. Opskriften kan du finde inde på excelbyg.dk sammen med en masse andre lækre grillopskrifter.